Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Som de fleste af jer ved, så er Guldtube-nomineringerne startet, og derfor så er det rimelig populært på YouTube, i øjeblikket i hvert fald, og så lave en video, hvor det er, at man sådan viser og giver inspiration til sine følgere, tror jeg det er, i forhold til hvem det er, man stemmer på eller nominerer. Og ja, jeg er egentlig bare blevet spurgt, om jeg ikke vil lave sådan en video, så skal vi egentlig ikke bare komme i gang. Hvis det er, vi tager det allerførste, som er årets video, så synes jeg faktisk ikke helt, at der har været så mange, som man egentlig kan betragte som årets video. Men jeg har alligevel fundet en, og det er... Okay, jeg kan overhovedet ikke stave Rasmus Brohave. Eller, nej, hvordan skal man overhovedet skrive det? Vi skriver videotitlen først. Hvis vi går til den næste kategori, som er årets bedste på YouTube, så ligesom før, så synes jeg virkelig ikke, at der er særlig mange, som har sådan virkelig bare shined igennem i forhold til andre. Hvis jeg skal vælge en, som jeg helt personligt selv synes har gjort det sindssygt godt her på YouTube, så er det helt klart min kæreste, Isabel Rehnslev. Og så kan det godt være, at der er nogen derude, som sidder og siger, ja, okay, det er jo bare hans kæreste, det er jo derfor, at han vælger at støtte hende. Men nej, det er det faktisk ikke. Jeg ved, hvor hård en gymnasietid hun har haft, og alligevel så har hun altså haft overskud til at så lave videoer. Nu må jeg ikke lige hænge mig op på det, men jeg tror, hun har uploadet 2-3 gange om ugen. Og det synes jeg er rimelig vildt, selvom man går i 3.G. Og så har hun egentlig også bare klaret det godt, altså hun har kommet med nogle gode, eller hun har kommet med nogle gode videoer, hun har... Ja, jeg synes helt klart, hun fortjener det. Så har vi den næste, som er årets bedste på Facebook, og der synes jeg ikke rigtigt, at... Altså jeg synes... For det første, så synes jeg, det er mærkeligt, at der er sådan en med Facebook, Snapchat og Instagram, men det er jo, hvad det er. Men hvis det er, at jeg sådan skal vælge på Facebook, så i stedet for at vælge sådan noget, som folk de vælger, eller andet åndssvagt, eller et eller andet, som overhovedet ikke har med YouTube at gøre, så vælger jeg at vælge, kender du det? Ses mange. Fordi, altså for det første, så laver de også YouTube. Det synes jeg også er fedt. Og det er også derfor, at de får min stemme, eller nominering, kan man sige. Men så er det også fordi, at jeg synes, de har gjort det sindssygt godt her det sidste år, især med deres Paradise-videoer, fordi de er jo gået fuldstændig amok. Ja, jeg ser egentlig ikke rigtig nogen andre til den der. Den næste, som er årets bedste på Snapchat, jeg alle stemmer på Lakserytteren, og jeg er ærligt talt, der er jo heller ikke andre. Årets bedste på Instagram, der er simpelthen heller ikke nogen tvivl. Altså... Anders Hemmingsen, jeg har sagt rigtigt. Super. Anders Hemmingsen, han gør det sindssygt godt. Han poster nogle vanvittigt sjove memes. Og i hvert fald også tit nogen, man kan relatere til. Jeg synes, det er så grineren, og jeg synes, det er fuldt fortjent, hvis han bliver nomineret. Og hvis han vinder den her. Så har vi årets Beauty & Fashion. Går til den videoskaber, der giver de bedste råd, fremviser de højeste tendenser og eller en inspirerende, unik stil, når det gælder online beauty og fashion. Jeg stemmer helt klart på min kæreste, fordi jeg ved, hvor meget hun brænder for makeup. Selvom hendes makeup videoer, de får ikke særlig mange visninger, men hun laver dem, for hun elsker at lave dem. Den næste kategori, vi har, det er årets vlogger. Og selvom der har været en del skandaler med Futte i forhold til Bongo og sådan noget, så synes jeg alligevel ikke, at man kan komme uden om, at han har gjort det sindssygt godt. Altså, hvad er det? Jeg tror, han er over 300 dage, eller i hvert fald over 200 dage i forhold til, hvad hedder det, daily-vloggen. Så jeg synes helt klart ikke, at... Den kan gå til andre end ham. Årets humor går til den videoskaber, der har fået os til at grine allermest, hvad end det handler om sketchvideoer, hurtige sammenklip, jokes, sange og eller bare god underholdning, som man ikke kan lade være med at grine af. Jeg tror ikke, der er nogen, der for det første er uenig med mig i, at den her tjener Alexander Husum 100%. Han gør det sindssygt godt, og han laver nogle grinerne videoer. Den der video, han lavede sammen med Alexander Vore, tror jeg, hvor det er, han havde, hvad var det, de havde overhovedet nylonstrømper eller sådan noget. Jeg synes, det var så grinerende. Det næste kategori, vi har, det er årets serie, og jeg tror virkelig ikke, at der er nogen, der er uenige med mig i, at den her, den fortjener Christine Slot. Okay, lige meget, står det jo. Den fortjener Christine Slot helt klart min tur til Kenya. Jeg synes simpelthen bare, at den er så fed en serie, og jeg synes, det er godt lavet. Årets gamer. Jeg må ærligt indrømme, jeg ser ikke så meget gaming. Men der er en, som hvad siger man, gik glip af prisen sidste år. Og jeg synes, han laver sindssygt meget gaming, efter jeg har været inde og så tjekke ham ud. Jeg tror, 99% af hans kanal er gaming. Og jeg så faktisk også, han livestreamede her den anden dag. Og jeg synes, det er fedt, at han laver så meget gaming. Og derfor så synes jeg også, at Lasse Vestergaard, han fortjente den her. Den næste kategori, årets rising star. Men der har været vanvittigt mange, som jeg synes her i det her år, som har vokset forholdsvis meget på YouTube. Både Jackstyle, Johnny Gade, Emilie Britting og min kæreste. Jeg synes også selv, jeg har vokset ok meget. Men jeg må ikke stemme på Isabel igen. Det må jeg ikke. Jeg gider ikke stemme på mig selv. Det kan I derude gøre, hvis det er, I synes, jeg fortjener den. Men jeg tror, jeg vil sætte min stemme på... Jeg tror, jeg vil sætte min stemme på Jackstyle. Fordi jeg synes, han laver nogle grinerende videoer. Så har Jackstyle alligevel lavet noget, og som...
som jeg rent faktisk kan relatere til, og så synes jeg også, at han er vokset vanvittigt meget. Det næste års visuelle udtryk, og det må jeg ærligt indrømme, den forstår jeg ikke helt, går til den videoskaber for en bestemt video eller videoserie, hvor der er brugt alle de rigtige tekniske greb for at strømligne designet og eller en unik stil fra f.eks. den lækreste Snapchat-story over de flotteste kameravinkler til den lækreste klip og lyd, både videoens eller videoseriens titel, og skaberen her skal skrives i nomineringen. Jeg kan huske, at jeg så Morten Mønsters video, hvor der er han, hvad var det den hed? Hvis jeg kun var 10 cm høj af Morten Mønster, jeg synes, den var vanvittigt lavet, og jeg ved, at han har lagt sindssygt meget arbejde i den, så den synes jeg altså virkelig, at han fortjener. Jeg kun var 10 cm høj. Det næste, årets virale hit. Jeg tror ikke, at vi kan komme udenom det, selvom at jeg er imod, at man disser folk, så er den video vanvittig grineren, og den er godt lavet. Og det er, jeg tror, det er det eneste virale hit, at der sådan er her på YouTube. Det er jo selvfølgelig Johnny Gade. This track. Jeg tror, det er den her. Den næste, som er årets collab, det var jeg virkelig i tvivl om. Altså, jeg synes ikke, der har været nogen vanvittige collabs her i år. Så yes, årets collab, der vidste jeg virkelig ikke. Så jeg stemmer bare på min kæreste og jeg. Et sekund challenge, Justin Bieber edition. Den næste og allersidste kategori, som er årets sang, det går til en videoskaber for en sang, som er gået direkte i hjertet på hele Danmark det forgang i år. Nu står der jo godt nok til en, går til en videoskaber for en sang. Så derfor kan jeg jo ikke stemme på City Boys Pool, som jeg egentlig havde tænkt mig. Okay, jeg synes årets sang, det går til Rasmus Brohavs 200k feed Guldennis official music video. Fordi jeg synes, den var mega god, og ja, jeg synes faktisk bare, den var grineren. Jamen, var det så ikke alle sammen? Jo, det var alle sammen. Tusind tak, fordi at du gad så se med på min video, hvor jeg viser mine nomineringer. Det her, det er jo bare min mening. Du skal jo selvfølgelig have din egen mening, og du skal jo selvfølgelig stemme på dem, som du, eller på dem, som du synes fortjener det allermest. Det her, det var bare, som sagt, dem, jeg synes fortjener allermest. Husk at gå ind og så stemme på guldtuben.dk, og hvis du synes, at jeg fortjener og vinde et eller andet, blive nomineret til et eller andet, så skal du selvfølgelig være velkommen til det. Men i hvert fald smid et like, hvis der du kunne lide videoen, og nede i kommentaren, der kan du eventuelt skrive, hvem at du stemmer på, eventuelt. Og hvis der du vil se mere fra mig i fremtiden, så kan du abonnere på min kanal, så lover jeg, at der nok skal komme videoer af mig i fremtiden på din YT. Tusind tak, fordi du så med. Ha' det rigtig godt, så vi forhåbentlig ses igen i min næste video. Hej hej.